Jeg har bollet i går, jeg kan også bolle igen i dag. Jeg har bollet hele tiden. Kom så! Fire. Jeg forventer ikke, det bliver mega hårdt. Fem. Igen. Jeg får dig til tiden den her vej. Det er min gode side. Du må gerne røre sådan noget. Du må gøre det. Du må gerne røre. Nå, jeg skifter de tøj, og så er jeg klar. Er det bare dig, mig, bro? Ja, det er kun os. Er det kun os to? Ja. Jeg kørte skulder i går, nemlig. I går skulder? Ja, jeg kørte skulder i går. Så vi kan ikke køre bryst eller skulder, det er fint. Nej, det kan vi ikke. Vi kan ikke køre skulder igen. Jeg kan altid køre det samme, det er lige meget. Ja, jeg kan blive ved. Men det gør vi ikke. Ja, ligesom du er selv kanin, jeg kan blive ved og ved. Hvis du kan træne skulder i dag igen, så har du ikke trænet. Jo, jeg træner rigtig hårdt hver dag. Jeg bollede i går, jeg kan også bolle igen i dag. Jeg har bollet hele tiden. Han er farlig. Nå, jeg tager lige det her på, og så... Han har det højeste forbrænding, det findes i den her verden. Hvor mange kalorier har vi på? 4.800 plus han har 2 cheat meal om ugen, så det vil se. Hvis vi skal regne det rigtigt, så han på 5.500-600. Kalorier om dagen. Vi har stort stabilt og kæmpet for at få ham en lille smule lidt længere op i vægt i et par uger. Jeg vil ikke sige, at det er umuligt. Det er muligt, men det er også begrænset, hvor meget mad man kan hælde ned, når vi snakker om clean mad. Nu har jeg taget en lille smule fra hans mad, og så jeg prøver lige at replace det med kosttilskud. Jeg har givet ham noget ren kulhydrat, så han kan tage et par måltider. Og så jeg håber i den her uge, jeg kan rykke ham op på fucking 90 kilo. Det er på 90 nogle dage, bro. Og så andre dage, så er jeg kun på 89 kilo. Vi skal stå stabilt. Så det er super vigtigt for mig, før prep start, vi kan, som det er mandag. Mandag, det er hans prep start. Vi gjorde ham klar til Rumble i Sverige. Den 20. vi kommer til Sverige, og han skal stå til regional og pro qualifier. Og vi kommer til at gøre det her proces super langsomt, for at ikke tage fat i altså, hans størrelse. Tvær imod, altså de mennesker, de går på diæt sammen med mig, og jeg tror alle ved det, de kommer til at blive endnu større under et prep. Så at sige, de kommer til syne endnu større, end det I er i nuværende vægt. Så det vil sige, han vejer 90 kilo, vi går på prep maksimalt, vi tog på. Vi kommer til at tabe 2-3 kilo på hans prep, ikke mere end det. Gustav, han er den type krop, som vi kalder det for, han har fast metabolisme. Fast metabolisme, de har bedre anaboliske miljø i deres krop, plus de kan forbrænde og håndtere rigtig, rigtig meget mad, uden at tage for meget fedt på. Gustavsen! Ja, jeg er klar. Helles fuck. Kom, lad os komme i gang. Nu kører vi. Hvad fanden har du lavet i nakken? Du er helt rød. Jeg sværger, du er helt rød. Ja, det er nogle gange, det er så allergi. Jeg skal have fået tæv i aften. Det plejer jeg også. Det er jo tit, jeg får tæv på den frække måde. Vi skal faktisk formtjekke ham i dag. På søndag, det er sidste dag af vores bulk season. Og så går vi på prep, og så vi kommer til at sammenligne hans form i dag med den dag, han starter hos mig. Så det bliver spændende. Jeg har taget 9-8 kilo på, til vi startede. Ja. Ja. Tror du, vi kan presse den op? Jeg synes, det er meget presset op allerede nu. 9 kilo er meget. En lille smule mere. Nå, hvad vil du have? Kan jeg bare lige varme op eller 2 sekunder? Ja, bare. Lad mig lige skrue det lidt op. Og i dags træning, det bliver en hypertrofitræning, og vi sætter en lille smule volumen på til sidst, så det kan blive lidt sjovt for ham. Han er faktisk en af dem der, som han kan presse sig selv utrolig meget. Han kommer altid til mærke grænsen, og han er også super dygtig til teknikken. Skal du have en kæmpe brystkasse, så det her program, det er faktisk noget for dig. Så husk teknik, range of motion og styrke. Det er vigtigt, hvis du skal bygge din brystkasse. Så jeg et sæt mere. Lidt sæt mere. Shit, du er stor, Gustavsen. Det ser han også i går. Ja, du er sindssygt.
Men jeg glæder mig til på mandag. Så skal vi i gang med at tabe os. Skal jeg fortælle jer noget sjovt i forhold til Gustav? Jeg vil sige, jeg har aldrig mødt en, som glæder sig så meget til at gå på prep. Ja, det glæder mig. Prep er det der, som det maden går ned, og du skal knokle 5 gange ekstra, end du har gjort det i din offseason. Jo, men problemet var så han elsker prep. Han vil gerne knokle, han vil gerne ligesom mærke sulten. Men bro, når man spiser så meget, så laver man ikke noget skide. Det bliver man altså træt af. Hvor mange gange skider du om dagen? Nogle gange så jeg svæver, ikke? Nogle gange så det 6 gange om dagen. Åh, oh, shit. Du bliver træt. Du bliver træt. Så røghulen græder. Til fotografen smiler. Stræk lidt mere. Okay, let's go. To sæt os herover, så går vi til håndvægt. Så vi har taget opvarmning den her vej. Nu tager vi en opvarmning press, og så kører jeg ham til håndvægt, og så begynder vi mærke efter at køre topsæt lige derovre. Vores working set, det falder ind næste sæt. Hold bred. Hvordan er styrken? Det er sådan fint. Hverken ned eller op. Stabil. Jeg tror godt, vi kan tage 50. Det vil jeg gerne. Vi vil gerne invitere et sæt på 40. Bare sådan 6 gentagelse. Ja. Og så rykker vi op til 46. Og så tager vi 2 gentagelser der. Og så rykker vi op til 50, og så begynder vi at køre den vej. Okay. Ikke? Ja. Grunden til, at jeg gjorde det på den her måde, og så jeg saver ham på skade. Altså lige nu, vi skal på prep. Ja, det er dummere at tage skade nu. Så skal vi give det der følgesæt, er du færdig, som hans her? Krop skal lige køre, Gustav. Ja. Bare 4 gentagelser er fint, men stræk maksimalt. Nice. Hvordan føles det? Fint. Okay. Føles det easy? Hvad? Føles det easy? Ja, det er okay. Okay. Det er jo super vigtigt. Man har nogle dage, som man ved, altså, ved du hvad, i dag jeg kan lave op i jer. Ja, nogle dage så har man de der, hvor man bare siger. Dage, man kan mærke det, at selv 30 kilo, selvom man med ens max er 50-60, så man kan mærke, okay, 30 kilo er tung. Ja. Så lige derover, du skal lige hurtigt tænke dig om, hvor meget væske har du fået? Har du sovet godt? Har du været stresset dagen før? Altså, hvad er skidt, som det tingene, det føles tungt? Eller din restitution er fejlet noget i sidste 3 dage. Så lad være med at tage en dum beslutning og køre tungt den dag. Heller laver en back-off, kører flere gentagelser, sæt en volumenprogram i gang i stedet for altså terapier. Fordi lige især Gustav, de dage, som folk de drikker, dagen efter de kommer til træning. Og skaderne sker altid dagen efter en bytur. Lad være med at tage byen. Nej, man kan tage i byen, men det er efter, når du kommer ned i træning. Du kommer ned i træningscenter. Altså, jeg kender en herfra, jeg vil ikke nævne ham. Ja. Begge gang, han har sprunget hans bryst. Begge bryst er sprunget. Ja. Altså, de bedste træninger, ikke? Det er, hvis man har sådan en dag, hvor man er lidt aggressiv. Hvis man er lidt sur. Ja. Hvis man er lidt sur eller lidt irriteret. Ja. Så kan man bare fucking meget. Ja, det er jeg 100% enig i. Nå, hvad er 46 nu? Ja. Vær aggressiv. Så kan du få bedste træninger. Let's go, Gustavsen. 1. 2. 3. 4. Stop. Okay, nu han har følt efter. Jeg kunne sige, at det var nemt for ham. Nu holder vi 2-3-4 minutter pause, før vi til hans topsæt. Hvad er forventningerne til preppet, Gustav? Mine forventninger forventer, at jeg kommer til at være super tør at se på. Jeg forventer, at det bliver en god prep. Jeg forventer ikke, at det bliver mega hårdt, fordi det er sagt til mig, det bliver det ikke. Nej. Fordi jeg tror meget, at den der mindset, hvis du siger, det bliver hårdt, jeg bliver sur, jeg bliver aggressiv, jeg bliver irriteret, så bliver du det også. Det har du ret i. Det har du faktisk sagt til mig den anden dag. Så jeg vil gerne nyde det. Jeg vil tage masser af sjove billeder. Ja. Edge processen. Og så vil jeg elske at lave masser af cardio og sådan en styrketræning. Så jeg glæder mig til at komme i rigtig god form, og jeg glæder mig til sommer. Så det er faktisk det her, det er win-win for dig? Ja, jeg føler mig rigtig fed lige nu. Især sådan i hovedet. Jeg ved godt, at jeg ikke er fed jo. Ja, jeg ved jo godt,
at jeg ikke er fed. Men jeg føler mig lige nu føler jeg mig fedagtigt, ikke? Men det er fordi han er været så vant til at have lav fedtprocent. Jeg glæder mig til ligesom at være sådan helt tør. Ja, og sådan lidt blød over det hele. Hår og tør. Ja, tør hår. Stenhår, ligesom ja. Bryllupsspæk. Ja. Helt stiv. Helt stiv. Fuldstændig. Det er nok, det, er det vi skal arbejde på. 52. Hvor er din telefon? Kan jeg få dig til at filme den her vej? Det er min gode side. Okay, men du skal også filme med den anden lås, vi har, okay? Er vi klar? Ja. Vi går efter... Det var 100 kilo sidst. Ja. Det er 104 nu. Det er 104 nu. Ja. Det er 104, det kan vi snakke. Snil. Ja. Okay. Super nemt. Yep, yep. Kom op. Virkelig flot arbejde. Virkelig flot tak for det, bro. Men det er sjovt, fordi som du selv siger, nogle dage har man flere kraft end andre dage. One more. Lige efter ham, så tager vi faktisk den der træffer. Og så kører vi lige 10 gentagelser. Åh, oh, du er dum, de er større end din kærestes. Det lover jeg. 100. Bare dig med, de er større end din kærestes. 100. Og vi skal lige sige det. Efter næste sæt, så får vi ham til at smide tøjet. Men jeg er i gang med at lave en studie derinde. Podcast-studie. Ja, vi har lige bestilt 4 mikrofoner. Det var faktisk rigtig dyrt. Det koster 3,5 par styk. Og så det der lydsystem koster 6.000. Det er det, som man skal putte dem der i. Er det stikkerne i? Ja. Er vi klar eller hvad? Let's go, let's go. Tænd. Hvor meget har du? 5. Fik han 15 gentagelser på 43? Ja. Nice work, brother. Nice work. Okay. Fint, let's go. Gjorde jeg ikke det? Jeg kan godt tænke mig, at du holder her. Hvor? Der. Nej, her. Er det sådan her, eller hvad? Ja. 3, 2, 1. 2. 3, helt op, Gustav. Helt op og squeeze. Ja. Stræk armen. Ja. Kom så. Ja. Og en mere. Og en mere. Thank you. En tier. Nej, det er ikke så hårdt, men jeg har ikke så meget energi. Jeg har hygget mig lidt for meget i går nat. Har du? Det er svigt. Han er træt i dag. Ja. Ja, vi skal køre supersæt. Kører vi 6 her, 8 der? Ja. 6, 8? Ja. Nemt. Gustav, hvor meget betyder det her proces for dig, at det her prep? Men jeg glæder mig til prep, jo. Ja, hvor meget betyder det for dig? Hvad mener du? At stå i den der sindssyge, skarpe form. Hvad giver dig det her skarpe form? Jamen, jeg ved godt, at det lyder overfladisk, men det er bare sandheden. Selvtillid, selvværd, disciplin, man har det godt. Man boller bare fantastisk. Ja, det er også rigtigt. Ja, det er super rigtigt. Jamen, man har det bare godt i sin krop, jo. Ja. Nu til sommer. Du ved, når jeg står helt skarp, man tager tøjet af. Men man har bare en helt anden udstråling. Men ja. Man føler bare, man har det bare godt, jo. Du føler dig bare dejligt godt tilpas, jo. Ja. Det er fordi, jeg ligger mærke til skarpe mennesker. Ja. Jeg ligger mærke til skarpe form, jeg kan mærke til skarpe form. Men jeg ligger ikke mærke til at slappe mennesker. Jeg er ikke typen, jeg ligger mærke til dem. Sorry, altså, det er bare, der er ikke noget ondt. Men jeg siger, hvis du står skarp, hvis du går op i dig selv, hvis du klæder dig pænt, hvis du dufter godt, og hvis du har en sund krop, og
du ved, spiser pænt, altså man lægger mærke til dig. Og så udover at selvfølgelig, det giver selvtillid og selvværd, og det giver mange ting, men det giver også sindssygt meget overskud. Jo, men jeg kan da bare huske sidste gang, hvor jeg var på diæt om sommeren, der var sidste gang, for det må være halvandet år siden. Og så man bare gik på gaden, når man sådan, ah, man fik det lidt varmt, så tager man lige trøjen af, og folk så sådan, wow. Ja. Så, du må gerne røre sådan noget. Du må gøre det. Det lyder frækt. Du må gerne røre også. Du må gerne. Lige nu, for helvede. Du må gerne røre. Du må gerne røre. Venner, sommeren er rundt om hjørnet, så du skal være opmærksom på, det er lige nu, du skal starte dit prep i god tid. Hvis du skal stå fuldstændig skarp og flot til sommer med en krop, som booster din selvtillid og selvværd, så du skal starte nu. Du skal holde på muskelmassen og stille og roligt trække ned i fedtprocenten. Hvis du gør det for hurtigt, hvis du haster, hvis du går for langt ned i kalorier, eller skruer for meget op i din aktivitet, så kommer du til at se tynd ud til sommer. Eller du kommer til at miste din muskelmasse. Hvis du skal have min professionelle hjælp, så du bliver nødt til at kontakte mig. Vil jeg have en flot plan, en klar plan til, hvordan jeg får dig i sommerform, uden at du skal tabe eller gå på kompromis med din muskelmasse. Flotte sixpack, flotte krop, sunde vaner, stille og rolig. Holdbar forløb, der vil få dig til next level. Du vil have bedre overskud og bedre mindset til dit arbejde, til din familie, til dine børn og alt andet. Keep punching. Let's go. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak. 1, 2, kom så, 3, stræk, 4, come on, 5, come on, 6, 7, come on, 8, 9, sidste, squeeze up, come on, thank you. Okay, lad os lige form check, og så spænd maven, lidt crunch frem, ja, sådan der, fantastisk. Og så stå, stille dig lige til side, den her vej. Den anden side, bro. Den er god, okay, ja, den her side. Den her. Okay, det er det eneste. Du skal ikke gøre noget. Du skal bare spænde dine mavemuskler, og så kigge lige ud. Skulderparti, brystkasset, arm og stadig. Han er meget, er en lille smule væsket, men ja, vi kan se også, at han har fedt det her område. Det her, der skal pilles af, alt det her ting. Og så vi skal sørge for det her, få mere hårdhed på kroppen, pille hele fedtet ned. Og så når han trækker vejr, vi skal se alle musklerne. Han sidder, det skal bare danse hver gang han bevæger sig. Og det kommer til at sige super godt. Du prøver lige med ryggen til en gang. Fuldstændig flot. Tak skal du have. Og vend dig om igen. Ja, til side. Ja, der. Vend dig lige den her vej. Ja, fuldstændig. Crunch lidt frem. Ja, der. Fuldstændig flot. Jeg føler mig fed. Du er pumpet. Nej, jeg føler mig syg. Du er pumpet. Super pump. Synes du, han er tyk? Det er mig, der er tyk. Sidste. 2, 3, 4, 5, 6, helt op. 7. Let's go, Gustav. Alt, hvad du kan. Hey. Kom on. Det her kalder man for krammemetode. Du skal kramme. Ordentligt store kram. Gustav, stræk armen. Stræk armen. Come on. Thank you. Thank you. Kom. Her. 1, 2, 3. Kom on. Stræk armen. Stræk armen. Jeg vil gerne have, at du strækker armen helt. 1. Ja, kør. 2. Ja, stræk mere. 3. Kom on. 4. Stræk albuet. Kom! Ja, fortsæt. Bliv ved, mand. Lige ved, man. Ikke op. Ned med skulderen. Ja. Ip, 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 ip. Thank you. Han er altid glad. Meget stor, bro. Er det ikke Versace, det der? Det sagde hun også i går. Er det ikke Versace? Den der? Nej, ja. Det er Medusa. Han fucking Medusa. Ja. Medusa? Ja. Det er fra Grækken. Kan du huske, det var en, der kiggede på mennesker, de blev til sten? Nå, det er den der for... Den lille havfru? Ja. Nej, det er ikke havfru. Er det ikke, er det ikke Medusa nede i vandet? Er der ikke Medusa nede i vandet? Ja. Hvad er det så? Hun hedder Ursula. Hun hedder Ursula. Medusa og Ursula, come on, det er næsten det samme. Nej. Kartoffel, kartoffel, slap af, mand. Brun kartoffel, lys kartoffel, stadig kartoffel. 2. 3.
4, 7, sidste. Og tak. Let's go, let's go, let's go. Op i tempo. Thank you, Gustavsen. Hej, Andersen. Hvad så, ven? Gør det sige dig. Har du det godt? Ja, hvordan går det? Ja, det går godt. Bro, jeg glæder mig virkelig klar. Vi tager en bintræning, hvis vi snakker over sammen. Ja. Med Peter. Jamen, hvornår har du lyst? Han sidder lige der, og det var derfor, at vi skulle komme over til dig og sætte det i kalender. Ja, det gør jeg, inden jeg smutter ind. Det er Jon. Kan du dræbe os, tror du? Ja. Jeg prøver. Kan Asken dræbe Peter eller andre? Så står jeg efter en anden time. Kom nu. Giv os en tips. Vi er ikke pre-workout. Ja. Masser af aminosyrer. Ja. Og så masser af carbstyr. Viagra som pre-workout. Ja. Hvor mange milligram? Jeg tager bare en halv. 50. Indtil der sker noget. Ja. Så du skal ikke give mig et kram nu. Ellers tak. Så, Viagra. Vi siger under træning, carbs efter træning. Det er Anders' special edition. 3, 2, 1. 2. 3. Stræk armen. Ja tak. Stræk armen. Ja tak. Kom on. Pres. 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 Kom så. Thank you. Thank you, thank you. Men træner du slet ikke selv, bro? Jo, jeg har trænet. Ja. Jeg har også en personlig træner. Er du? Er du uddannet som personlig træner? Altså, Arbe, træner du ikke selv? Det er ligesom mig. Hvad mener du? Jeg træner heller ikke. Gør du ikke det, bro? Nej. Hvorfor ikke? Fordi jeg er undskyldninger. Jeg plejer at sige, at træne er ligesom børste tænder. Du børste tænder hver dag, du træner hver dag. Jeg børste ikke tænder hver dag. Gør du? Ej, det var en joke. Træk. Kom så. Thank you. Thank you. Armbøjninger. Langsom. Langsom. Upper squeeze. Upper squeeze. Sæt mig på ham. Skal sætte mig på ham? Nej, det må du ikke gøre. Jeg har din ryg, bro. Jeg vil gerne udfordre dig, Asger, med noget. Nu har vi det på filmen. Ja. Når jeg er færdig med at stille op, ikke? Ja. Så tager du med mig til thai-boksning. Thai-boksning? Ja. Så kører vi, så filmer vi det. Så filmer vi en times thai-boksning. Det bliver sjovt. 100%. Har du prøvet det før? Gul vil det. Du finder ud af det. Det er fucking hårdt. Jeg ved det godt. Men det er ikke slush, bro. Det er cardio næsten det hele. 90'erne er det bare ikke cardio. Jeg gider ikke mere. Jeg tror, du inviterer mig for Rumble. Nej. Når du tager boksen i, så er det sådan noget. Du skal gøre mange kan. Så skal du sippe, så skal du gøre alt muligt hoppe. Og... Ja, stak. Jeg kommer ikke. Ja, du har sagt ja. Du kan ikke trække land bagefter. Ja, jeg tror, vi skulle kæmpe. Det gør du også. Efter du har lavet... Ja, jeg kan ikke komme igennem det. Det er da sjovt, jo. Jeg kan ikke komme igennem det. Klaus, han truer mig ind i dit center. Han siger, at jeg skal have thai-boksning og alt muligt med ham. Jeg bankede på din dør den anden dag. Jeg havde faktisk flødeboller med til dig. Nej, hvor er det, der bankede på? Ja, jeg havde flødeboller til dig og jeg tager skam. Det er fordi, ved du, jeg har en til folk, der skal ringe til mig. Så du er banket på, så er nogen, der, så ved du, hvem det er, du ved. Ja. Hvad? Er de gode? Oh, sindssygt. Ja, var de ikke gode med flødeboller? Ja. Hvad er de hedder? De hedder lykkeboller. Lykkeboller. Blåstavsboller. Lidt længere frem. Stræk armen, Gustav. Kom så. Tak. Kom så. Kunne du godt lide dem? Det var det bedste. Seriøst, men man kunne slet ikke smage, at det var sukkerfri. Men det var helt seriøst. Der er no bullshit. Ingen reklame herfra. Det var det bedste, jeg har smagt i hele mit liv. Men var de ikke tunge? Det var... Jeg kunne ikke spise to af dem. Efter halvanden... Du var helt færdig. Efter halvanden, jeg tænkte på, at jeg kan ikke komme igennem to. Jeg spiste ikke to. Det er Daniel Øland, han tog dem. De var tunge, gode, tyk rundt med marcipan. Må jeg få flere, Gustav? Ja. Må jeg få flere af dine boller?
Kom så, Gustav. Op og squeeze. Jalla. Sådan, tak skal du have. Hvad så? Tilbage. Hvad siger du? Jeg var på strøget den anden dag. Ja. Så sagde jeg, du får 1000 kroner, hvis du kan spise 10 med flødeboller på 30 sekunder. For det kan jeg sagtens. Det kunne de slet ikke før. Ham der sheriff også, han siger, hvis han giver mig 1000, jeg spiser 15 af dem. Hvem sagde det? Sheriff. Er der ikke? Det kan man ikke. Jonas tror jeg, kan spise. Han kan ikke. Jonas? Du skal tænke på, det er jo håndlaget. Så det er jo mørk chokolade, det er meget tung. Jeg ved det godt. Det er 100 gram. Det svarer til, at du spiser 1 kilo på 30 sekunder. Aha, på 30 sekunder? På 30 sekunder skal du spise 1 kilo chokolade. Nej, det er jo med tiden, det var jeg ikke opmærksom på. Jeg var ikke helt orienteret med det der 30 sekunder. Det kan man jo ikke, jo. Peter, kom her. Hvordan har du det, bror? Ja, det er godt. Hvordan smagte Gustavs boller? De smagte rigtig godt. Professionel bagermester. Det er rigtigt. De var gode. Er du bagermester? Ja. Kunne du lide dem? Jeg er ikke bagermester, jeg er bager. Ja. Men det gode ved det var, at man kunne ikke smage, det var sukkerfri. Ja. Men de var tunge, var det ikke det? Og du spiser ikke mere end to, fordi du har marcipanbund, jo. Ja, det glemmer man ikke. Den var alligevel 100 gram. Og så er det meget, meget mørk chokolade, ja, du har i, ikke? Anders! Han er på! Accept your challenge! Han siger, jeg tør ham. Hvad skal jeg køre, bro? Så prøver du at tage 15 almindelige her, ja. Og så når du har taget 15 almindelige, så kører du ned, og så tager du 10 sådan her. Okay, det skal du lige vise mig. Det ved jeg, hvordan man gør. Så når du har kørt med almindelige, ja, så kører du den ind her, ja, og du presser ind, ja, men du fletter ikke fingre. Ja. Presser den ind, og så kører du op sådan her, fordi så får du indersiden af brystet. Okay. Men du har allerede pumpet herfra, jo. Ja, så find den der. Så den syrer endnu mere, når du gør, okay, sådan her. Okay, fedt. Det har jeg ikke prøvet før. Så kører du mig ind nu her. 12. 18. 14. Og så siger du her. Så kører du den ind sådan her, og så, ja, kører du den ned. Der. Ja, så du holder den inden, helt inden tæt på hinanden. Ja. Og så squeezer du her ind i midten. Ah, nej, du skal bare holde den hele vejen sådan, ja, her. Sådan der. Okay. Kan du mærke centralt? Ja. Flot. Det er faktisk meget god at køre. Man skal bare virkelig spænde. Du skal virkelig holde den inde tight, og så er det bedre, at du har lidt mindre vægt på, så man kan køre den koncentreret, ja, ikke? Så du får det hele squeeze. Ja, du kan mærke det sådan helt herinde, ja, på en helt anden måde. Ja, og så får du de her dybe riller ind, ja, i... Ja. Jeg kan lige prøve at se, hvis jeg kan holde den selv her nu. Ja, lige præcis. Yes. Helt tight. Yes. Den er fucking nice der. Hvad? Nej. Jeg skal bare stille op og være den bedste udgave af mig selv, og man behøver ikke at have en krone for at føle sig som en konge. Jeg føler mig som en vinder hver dag. Jeg vil ikke få en titel. Nå venner, det der brysttræning, alle kan bruge det. Husk en ting. Hvis du skal bygge en kæmpe brystkasse. Du kan ikke bygge en kæmpe brystkasse, hvis vægtene ikke overskrider dine grænser. Så tung vægt er vejen frem, fordi husk, dine muskelfibre, de er super stærk, og de er vant til det vægt, du kører i forvejen. Hvis du kommer over dine grænser, så 100% du kan bygge en bedre brystkasse. Brug det eventuelt det her træningsprogram, som vi har kørt med Gustav. Det var walking set i, det var også volume i, og til sidst vi kører noget giant set for pump blod i musklet. Prøv det her af, og eventuelt skriv i kommentarfelten, hvad du synes om vores træning. Så sid. Ja, og så til ryg. Super, din lats er vokset utrolig meget. Virkelig, virkelig flot, din underryg også der er vokset pænt. Ja. Men der er rigtig meget af din fedt, det sidder faktisk på din ryg. Ja. Det er ikke så meget her. Nej, det er ryggen. Ja. Bro, ja. På mandag så starter vi. Yes. Hardcore. Ja. Hvad kommer der til at ske på mandag?
til start med, vi kommer til at sætte noget cardio på systemet. Ja. Så det vil sige, vi rører ikke maden, ja, men vi fjerner det ekstra kosttilskud, som det er kulhydrater fra din mad. Så det vil sige, vi spiser clean mad. Så vi går lidt længere ned i kulhydraterne? Lille smule. Det er ikke too much. 100 gram, vi går ned i kulhydrater. Det er, fordi han spiser rigtig meget kulhydrater i øjeblikket. Ja. Og så bagefter sætter vi cardio på. Det er vores første move, og okay, ikke noget andet. Så tom mave cardio. Fastet cardio. Det kommer der på. Hvor mange gange om ugen skal du køre cardio nu? 45 minutter. Til starten er 5 gange om morgen. Hver morgen. Fuck! Det er nice. Jeg og så til eftertræning, jeg vil gerne have en cool down på 12 minutter. Det betyder, at når du er færdig, så går du på løbebånd i 12 minutter. Okay, han vejer cirka 89 kilo i øjeblikket. Morgenvægt, vi holder også 89. 89 kilo. Start prep. Og så hans form, I har set det. Første move er cardio. Lille smule. Meget bitte smule ned i kulhydrater i forhold til det, han får. Og så siger vi på det hver tredje dag, at hvad der sker med kroppen. Går det for hurtigt, vi sætter kulhydraterne på. Går det okay langsomt, kører efter planen. Men justeringer, det kommer hver tredje dag. Glæder mig. Let's go. Husk venner, jeres like og jeres kommentarer, det vil motivere mig til at gøre endnu bedre arbejde, endnu stærkere arbejde på det her. Så lad være med at glemme det. Giv mig en like, det er fucking gratis. Og skriv i kommentarfeltet, hvad skal jeg præcis filme for dig? Hvad er din weak point der? Så kan vi lave en reel omkring det, og så kan du få det bedste svar fra den bedste.